Det eneste, jeg ved, er, at du er meget, meget smuk. Tack. Hvis man må sige det. Ja, det får man jättegärna säga. Det er kun fordi, jeg kan ikke komme ind i min lejlighed. Der er ligesom ikke rigtig... Der er ikke rigtig nogen dør deroppe. Det kan være, det er mig, der er noget i vejen med, men jeg forstår ikke, hvad de siger. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvor vi skulle møde hinanden. Hvad? Var är det du tror att du har sett mig? Du er min kæreste. Det er Alex Dale. Det er Alex Dale. Det er meget, meget underligt. Jeg ved ikke, hvor vi svarer, og jeg er fuldstændig venlig. Jeg vil vide mere. Jeg ved ingenting, og jeg vil vide alt.